Hej, jeg hedder Henrik, og jeg er administrerende direktør her på Jubi. På Jubi er vi rigtig stolte af, at vi har kunnet realisere det højeste overskud nogensinde i virksomhedens historie. Vi er lige kommet ud med et årsresultat, hvor vi har genereret 7 millioner kroner i overskud. Det var en forbedring på 22,5 millioner i forhold til sidste år, så det er vi naturligvis rigtig stolte af. Hvad bringer fremtiden så for Jubi? Vi har nogle forskellige områder, som vi har valgt at fokusere på inden for de næste 24 måneder. En af de første ting, det er, at vi vil styrke indholdet på Jubi. Det betyder, at vi vil begynde i højere grad at producere eget indhold, primært inden for kategorierne mode, sladder, gossip og livsstil. Det vil vi enten gøre igennem strategiske samarbejdspartnere eller eget produceret indhold. Et af de næste initiativer, vi kommer til at fortsætte med, det er at styrke vores position som værende et af de førende mediehuse i Danmark. Det vil vi gøre ved at fortsætte med at tiltrække nogle af de største online medier i Danmark, hvor vi vil repræsentere og varetage salget af deres inventorium. En af de andre ting, som vi satser rigtig meget på, det er behavioral targeting, også kaldet adfærdsbestemt annoncering. Det vil sige, at vi tager brugerens adfærd og viser en annonce i forhold til den adfærd, man har udvist på nettet. Det er noget, som vi har rigtig store forventninger til, og vi har gennem vores samarbejde med Knockout rigtig store forventninger til dette område. Ydermere har vi valgt at gå ind i mobilområdet. Vi kan se væksten og brugen af smartphones er stigende. Indtoget af iPad'en er ikke gået forbi nogen. Og vi kan se på vores brugere og vores partners brugere, at en større andel af de visninger, vi skaber i dag, bliver skabt på mobile platforme. Det har vi tænkt os at udnytte kommercielt og kommer til at lancere nogle mobile initiativer inden for de næste 12 måneder. Tak fordi du lyttede på mig. Velkommen til Jubi.